Goddag, mit navn er Markus Oliver Fjord Larsen, og jeg skal vise nogle af de produkter, jeg har lavet i 4. semester i den her video. Mine 2 valgfag er webudvikling i JavaScript og IT-sikkerhed. Og jeg vil starte med at vise nogle ting, jeg har lavet til webudvikling i JavaScript. Her har vi lavet en wireframe i starten af semesteret, og så har vi bygget videre på den i løbet af semesteret. Og jeg har arbejdet mest med den her del af wireframen. I database, der har vi startet med at lave nogle tables, og vi har fået implementeret user og event table. Og vi har ikke endnu fået implementeret post og assignment table. Det er noget, vi vil implementere senere hen, hvis vi skulle arbejde videre med projektet. Her er vores applikation, som vi har lavet fælles. Jeg har lavet oprettet en konto her, hvor man kan oprette en bruger sammen deres rolle og et login. Og nu logger jeg lige ind på en admin side her. Hvis man logger ind på en anden side i forhold til IT-sikkerhed, så er det rollesopdelt. Og vi kan også oprette en event herinde. Her vil jeg vise min database. Vi kan se, at der er allerede oprettet 2 events, som er gemt, og der er også 2 users her. Og i forhold til e-sikkerhed, så har vi selvfølgelig også i det her produkt sørget for, at der er hashed passwords i produktet, så man ikke kan hente dem uanset hvad. Og et andet produkt, som jeg gerne vil vise i forhold til IT-sikkerhedsrapporten, der har vi arbejdet i samarbejde med firmaet omkring, hvad deres forventninger er. Så har vi lavet en afdeling omkring GDPR, hvorfor det er vigtigt i forhold til vores projekt at arbejde med det. Og så indeholder det også planer for features i forhold til GDPR, og til sidst så har vi lavet en lille konklusion med, hvad vi har nået, hvad der skulle arbejdes videre på senere hen. Og vores applikation for produktet, den til sådan noget, der er opdelt i forskellige pages, og der er gjort brug af PXP, og der er selvfølgelig også en app.js. Og så har jeg også gjort brug af SAMP i mit arbejde med det her brugerprojekt. Og det var alt, jeg ville vise i den her video. Tak for i dag.